Endelig, efter 3 måneders forberedelse, oprandt dagen, hvor blokhus i skøjtebane skulle indvies. Pressen er til stede. Og alle pingerne er mødt op. Publikum har taget opstilling rundt omkring banen i spændt forventning. Og Karl Korfis fra bestyrelsen af Destination Blokhus tager ord. Blokhus, det er en glæde over en måde, at vi kan samles over en skøjtebane, som er, som vi ved, den eneste frit tilgængelige skøjtebane nord for Limfjorden. Det synes jeg næsten forlanger en kraftsalve. Og sådan en skøjtebane, den skal vi have indviet på allerbedste vis. Og vi tager hul på løjerne. Det er den nye ord til formand for Kultur- og Fritids- og Landskabsudvalget, Helle Bak Andreasen. Formanden for Kultur- og Fritidsudvalget i Jammerbugt Kommune, Helle Bak Andreasen, holder åbningstalen. Ja, hvis ikke vi har det vis alder, kan vi jo næsten ikke forestille sig, hvordan en person ud. Det er heldigvis sager også. Nu sommer har jeg lige været virkeløst, og lidt længere leder jeg alle sommer, der er valgt i skjul. Her er sommer, der er skøjteprinsesser, skøjteprinser, og så alle de andre, der måske skal have hjem af blokhusbanen. Gerne op, det synes jeg også, vi gør. Men også skøjtebanen her i dag er et glimrende eksempel på, hvordan ting kan lykkes, når private... Jammerbugt Kommune, de handlende i Blokhus og Erhvervsforeningen Destination Blokhus har lagt penge i projektet. Og når man udvikler sig, går man sjældent i stå eller sidder sig tilfreds med det, der eksisterer. Nej, man er altid virkelig godt. Derudover kom der på åbningsdagen en større check fra elselskabet SE. Samfundet, så har jeg fornøjelsen at sidde i bestyrelsen for SE Vækstpulje Nyfors. Jeg er rigtig, rigtig glad for at kunne være her i dag til indvielsen af Blokhus Skøjtebane. Specielt også fordi jeg faktisk var med til at føde ideen hos Lars Appelgaard og Peter Dahl på en af sommerens golfrunder. Jeg lovede at bakke op om projektet i bestyrelsen hos SE Vækstpulje Nyfors med nogle penge. Og er glad for at informere om, at jeg fik mine bestyrelsesmedlemmer overbevist om, at vi skulle bevilge 250.000 kroner til det her projekt, som vi nu ser som realitet. Lidt om Vækstpulje Nyfors ønsker jeg held og lykke med Blokhus Skøjtebane, og jeg håber naturligvis, at I vil sende en venlig tanke til SE og Stofa, når I beslutter jer for, hvor I køber strøm og internet og tv. Peter, du kommer op og får checken. Checken bliver overrakt til formanden for Erhvervsforeningen Destination Blokhus, Berit Bøjstrup. Mit navn det er Berit Bøjstrup, og jeg er formand for Erhvervsforeningen her i Blokhus Hune. Jeg vil rette en stor tak til SE Vækstfonden for den store donation på de 250.000. Det er det, der er skabt grobund for, at vi har haft mulighed til at prøve at se, at vi kunne få etableret en skøjtebane hernede i Blokhus. Således at vi havde en mulighed for at skabe en destination, hvor der også skete noget i vinterperioden. Mulighed fra Jammerbugt Kommune, som har set med positive øjne på, at de godt kunne se, at vi kunne få en mulighed for at lave noget her i Blokhus i vinterperioden, og har givet et økonomisk tilsagn til at understøtte det. Derudover så er det selvfølgelig heller ikke blevet gjort alene fra erhvervsforeningens side af. Der har været lavet en skøjtebanegruppe, som gennem de sidste 2 måneder har brugt utrolig meget tid på at få det her etableret i form af aftaler og finansiering og logistik, der har gjort, at vi har en skøjtebane her i dag. Så tusind tak til skøjtebanegruppen for det. Alene er det ikke skøjtebanegruppen. Jeg vil også rette en stor tak til Janni nede fra Visit Jammerbugt, som har været en stor koordinator i forhold til at få tingene lavet. Hun har været en særlig tak berettet til de 60 blokhusfrivillige, der har udført alt arbejdet med etableringen af skøjtebanen. Det er ikke et torv, som sådan ud her i dag.
Vi har gjort en yderst stor indsats for, at der er blevet rigtig hyggeligt hernede på torvet. Vi har været udfordret på, at vores torv måske ser lidt kedeligt ud i vinterperioden. Men jeg synes i hvert fald, at vi med rette har gjort det, at vi har fået et rigtig, rigtig hyggeligt miljø hernede på torvet. Vi håber, at skøjtebanen kan skabe glæde for de fastboende i området, men selvfølgelig også til områdets mange gæster, som vi håber, der kommer her de næste 3 måneder og vil besøge vores destination. Til at den her skøjtebane den er etableret i år. En speciel tak skal nu alligevel at lyde, fordi der er 2 mennesker, der har gjort en rigtig stor indsats. Så jeg synes lige, at Lars Appelgaard og Peter Dahl lige kommer herop en tur, og så klapper vi lige en højlyd af dem. Til sidst en stor tak til idémændene bag projektet, Lars Appelgaard og Peter Dahl. Vi håber, at alle får en rigtig, rigtig hyggelig eftermiddag, og at alle sammen får glæde af skøjtebanen de næste 3 måneder. Så god eftermiddag. Derefter blev porten til skøjtebanen åbnet, og som de første fik skøjteprinsesserne fra Aalborg Skøjteklub adgang til banen. Efter skøjteprinsessernes opvisning blev banen taget i brug af publikum. For en familie fra Aalborg, der har sommerhus i Blokhus, var det en særlig stor oplevelse. Det var nemlig første gang, de små piger skulle prøve skøjter. Jeg tror, vi skal have 8 plader. Ja. Vi har prøvet det sidste år. Kom med, det 100 kroner. Yes. Jeg kunne lige have fået en time til. Ja. Så er der jo kaffe herinde. Der er kaffe. Åh, hvad?
Og på denne måde blev Mortens aften 10. november 2018 en uforglemmelig dag, der vil skrive sig ind i Blokhusets farverige historie. Efter åbningstalerne og skøjteprinsessernes dans, samt offentlighedens ibrugtagning af skøjtebanen, sluttede dagen med anderæs, eller som man kalder det i dag, ducks on ice, og diskodans i aftenbelysning. Se mere om dette i næste video i denne serie.